Banankage Akka Lukas her. Og min ligner end mig. Akka Jonas. Ja. Vi vil nu finde en server til jer. Eller til os, som vil spille. Og så Så vil kan vi selv vise finde ud af, jer. hvad det er. Det er Hunger Games. Okay, det er mere følelser. Ja, min ven, han er, hvad kan man kalde det for? Minekraft. Åndssvag. Men er der en server? Der er ikke en Nej, der er ikke nogen server nu. Der kan jeg se, hvis der kommer en Hunger Games server, det er der ikke. Altså midten der. Så vil de pop op. Der er ikke nogen. Plop. Ja, plop. Plop og lop. Den her, den gider jeg ikke starte. Hold kæft nu. Prøv at se Minecraft.net. Ja. Så inden browser. Ja. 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 Det er fordi du ikke skal... Nej. Hvad? Nej, han er så dum. Du skal ikke trykke pause, du skal trykke download now. Tror jeg. Og så den der lort der. Ja, og så den der kører der. Nå, jamen, det er fordi, at Freja, hun er åndssvag. Det er fordi, at hun skal bare lægge ned der på processen. Jeg kan ikke huske, hvad min far har gjort. Så jeg trykker. Den, mand. Ja. Okay, Hvad? Ekstra langt. Hvorfor? Okay, godt. Så skal vi se, om der er en klipper. Men jeg vil bare lige sige, at E3. Ja, men jeg skal lige load. Så det er ikke sikkert noget. Kan du ikke skrive, eller hvad? Jo, den bliver bare lidt tryk. Sådan der. Lad os se. Den er fuld. Nihe. Hvad er det, Junge? Okay, den er lidt langsom. Det er nødt til en rum. Altså nu er jeg bare skal komme ind med det samme. Fuld. Ej, lort. Så nødt til at finde en ny. Ja, men det er det er godt nok svært. Ja, det er det værste, der findes, det er at finde noget nyt, når man bliver strømt. Ej, selvfølgelig sådan skulle det væk. Ja, men selvfølgelig er den er fuld. Det ved jeg. Det plejer sgu det store, kan det ikke? Jeg har fået mediciner, så glad i dag. Jeg er glad i dag, vidste godt det? Nå, fuck dig. Ej. Men hvorfor laver du den ikke bare en lille skærm? Og gør klar til at skrive sådan. Fordi jeg ikke gider. Fordi det er meget smart, eller hvad? Så gør du det alligevel. Nej, det er ikke dumt. Det er sgu da bare det værste, der findes. Det er sgu da gå helt med, der var det ikke. Er I ikke med mig, fan? Så vil jeg lige vente og skrive det i kommentarer, ikke godt? Lukas, han er bare en idiot. Hvor lang tid fylder, hvor der ikke er sket endnu. Jeg tror, der er måske 5 minutter eller sådan noget. Nej, jeg må kun optage et kvarter. Okay. Klik. Ej, men hvad er det for noget? Der skal jeg mig free monk. Okay, I skal bare lige vide, at vi laver flere episoder af det her. Helt klart, vi spiller ikke kun et kvarter. Og flere strøm til den her lort. C6. 6. Okay, det var lige... Jeg er inde. Jeg er igen. Okay, ja. Så skynd dig ind. Godt. Øj, det er stort hul. Der er nogen, på kigge i chatten. Boom. Se, der er Man kan stort. bare høre folk, de træder på sne. Ej, det er skal jeg gerne. Ja, hvad for job? Okay, hvad skal jeg være? Kid hvad? Kid. Du skal være monster. Kid monster. Monster? Ja, så er jeg Archer. Jeg aner ikke, hvad de gør. Okay, vi finder hinanden. Vi kan bare et højt sted, og så bygger folk, okay? Ja, fordi jeg er et monster. Hey, jeg er zombie. Ej. Hey, jeg vil hellere være en inder med. Jup. Og så er der. Jup, så er der. Okay, gå op til et af de høje træer, der er.
Luki, jeg er nede i en grotte, jeg kan ikke komme op, så... Hun er virkelig i gang nu, vel? Nej, vi går snart i gang. Okay, Så. hun er Hvor er jeg du? er oppe på træ. Au. Det er jeg oppe på Det træ. var jeg også. Jeg er oppe på træ. Ej, jeg lægger. Hopper. Jeg lægger. Hopper et sted. Jeg lægger. Men hvordan er den nu på fed? Hold nu kæft. Jeg er blevet creeper. Jeg kan sætte på. Kan du se mig? Nej, jo, der er du. Look at me, Du er her nu. bitch. Nej, du er her nu. Okay, homie, skal vi gå væk? Ja. Jeg har et stykke træ. Kom. Wow. Archer, Luki, er du ikke her monster? Hvad gør jeg egentlig? Er jeg bare stærk om natten, ligesom en... Prøv at trykke E. Så kan du se, hvad der er. Jeg har kun et stykke træ. Ikke Ikke sprinte. Er du med? Ja, jeg er lige... Ej. Og hvad så? Nu gør jeg. Det håber jeg snart, jeg gør. Ja, giv mig nu lige 3. Jeg kan stadig nå den over. Prøv at se, hvor langt jeg kan gøre på mig. Nu er alle træerne. Ja, der er 45 sekunder nu. Ja, der er 6 stykker. Der er 4. Så har jeg 10 alt. Vi går hen på en. Nej, vi skal ind i jungle. Hvor er der jungle? Ja. Okay, det vidste jeg godt. Ej, så fast. Okay, kom så. Skal vi åbner dem. Nu skal vi lidt sjældent så se kyllinger. Kylling? Wow. Har nogle fisk. Fisk, hvad? Der sidder en torsk ved siden af mig. Okay, Luki, nu begynder vi. Du kan slå på den. Okay. Jeg håber ikke, der er nogen, der får efter os. Hvor er du af, der? Fy for Jeg er anspændt. Anspændt, er det der, hvor du ligger og lufter ud, eller hvad? Ja. Det er altid dejligt at luft. Jeg skal have luft, så nu gør vi en gang. Hvor? Prøv lige Ej, nu falder jeg ned. Fuck, det er godt dejligt. Men jeg stod inde. Jeg hopper. Kom, styr dig. Hvad nu? Jeg ved med, der er fucking meget. For sent. Er det du? Nej. Nej! Hvad er der, hun ikke laver? Sådan i væggen. Hvad snakker du om? Hvordan kom? Skal vi lave ninja her? Cool. Skelet! Luki, du archer. Ja, men det skelet, det skyder bedre end mig. Lol. Jeg tror, det er herovre i et hop. Over. Der er en zombie under mig. Under mig? Ja. Jeg er selv en zombie. Man skal prøve at se, hvordan vi kan komme ned. Hop. Det var lige sådan noget. Skeleton. Fuck, det var lige ved at ramme dig. Kom lige over dig. Hvad siger du, en pil? Jamen, prøv at se, den sidder i mig. Prøv lige kigge på mig. Haha, det så lige over dig. Tak. Nope. Nej. Skal jeg lige have noget at dø, og så bare kill den? Det var sygt, eller hvad? Ja. Er du klar? Au. Fucking bitch! Kæft, det var dårligt. Jeg glemte at sprinte. Ninja. Okay, homie, har du en søvn? Hvad? Har du en søvn? Nej. Homie, der ligger med 3 her. Ja, okay, de bliver fulde. De er så ved at være fulde, til du kommer ud. Nej, homie, tænd nu se 7. Og jeg er også inde. Okay, homie. Okay,
Vi laver lige en ny episode. Ja, det gør du bare. Ja, okay, godt. Homie, vi bruger ikke den her gang. Der skete ikke